scenelinger. Ind på scenen. Det her bliver den bedste workshop nogensinde. Det er modtaget. Vi skal også lære noget om selve magien ved at optræde på en scene. Han hedder Hugo. Et hvert teater burde have sin egen an. Nu begynder skuespillektionen. Det første handler om at lytte. Det er så vigtigt. Hvad sagde han lige? Er I klar til at synge af hjertets lyst for Julie? I harmoni. Få fat i en buskers. De her unger skal til Broadway. Wow. Mit job er at få folk til at grine. Er du god til det? Om jeg er god til det? Det ved jeg ikke. Hvad har du hørt? Okay, er I klar alle sammen? Ja! Yeah! Yeah! Kom nu, venner, og vær med. Hvad skal vi så lære i dag? Vi skal nemlig bygge musicalen Miskmask. Top sej! I skal huske på, at alle rollerne store som små er vigtige for forestillingen. Bedste venner er det bedste hold. Så er showet i gang. Så er showet i gang. Er I helt klar til jeres store? Total! Yeah.